I går hørte vi, at vi ikke skal bekymre os. Og det er det, vi har fået vide, når vi læser Filipperbrevet, det 4. kapitel. Vi talte om, at vi bør ikke bekymre os, fordi at Gud han vil sørge for os, hvis vi prioriterer ham først. Men i dag vil vi kigge på et andet aspekt af det, at det ikke bekymrer sig. Og det finder vi i Matteus, det 10. kapitel. Og det står i vers 19. Men når de udleverer jer, så vær ikke bekymret for, hvordan I skal tale eller hvad I skal sige, for det skal blive givet jer i samme stund, hvad I skal sige. For det er ikke jer, der taler, men det er jeres faders ånd, som taler gennem jer. Og det her det lyder måske lidt voldsomt, men når I udleveres, så vær ikke bekymret for det. Rent faktisk så har Gud givet os løfter om, at på et eller andet tidspunkt, så vil vi risikere, at vi bliver stillet til ansvar for det, vi tror på. Måske at vi til og med bliver stillet frem for retten for at forsvare, at vi nu tror på det, vi gør. Sådan er det ikke i Danmark lige nu, men sådan er det i en del andre lande i verden. Men det kan også godt være det, at det handler om, at du ved at dele din tro, at du nogle gange bliver stillet op i et hjørne, at der måske er nogen, der har svært ved at tro det, du gør. Men det står her, vi skal ikke bekymre os over det. Fordi at i samme stund, så bliver det givet os, hvad vi skal sige. Og for at uddybe det her lidt mere, så læser vi Johannes evangelie 14. kapitel og vers 26, der det står, men talsmanden, Helligånden, som faderen vil sende mit navn, han skal lære jer alt, og minder jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Så det, at Helligånden, talsmanden, som vi har sagt her, at han vil hjælpe os, det er afhængig af, at jeg har brugt tid i Guds ord. At jeg har brugt tid sammen med Jesus, og jeg tror i Bibelen, Guds ord. Fordi at så kan det, som står her, så kan Helligånden minde os om, hvad der er blevet sagt. Og jeg kan jo ikke, hvis jeg står i en situation, der jeg skal forsvare Guds navn, så kan jeg ikke blive mindet om af Helligånden og nogle ting, jeg ikke har beskæftiget mig med. Så det, at i samme stund vil ordene blive lagt i min mund, hvad jeg skal sige, det kræver, at jeg har noget at mindes. At Helligånden vil hjælpe os med at mindes det, vi har brug for. Og det har jeg oplevet rigtig mange gange, når jeg var i samtale med mennesker, som ikke kender Gud. At lige i det øjeblik, som jeg står der, så kommer der ting til mig, som jeg måske endda samme dag har læst i Bibelen. Og det er fantastisk at få lov til at opleve det her. Og hvis du ikke har oplevet det nu, så prøv at smide dig ud, kaste dig ud i nogle situationer, da du stoler på, at Gud han er med dig. Men først og fremmest, brug tid i Guds ord. Og det er derfor, jeg lægger det her andagter ud, for at jeg håber på, at det, at Gud har inspireret mig og hjulpet mig i min vandring ved at læse Guds ord, at du også kan få lyst til at læse i det selv. Og et sidste eksempel på, hvordan Gud han hjælper, det finder vi med Moses. Da Moses, han blev, eller han var i forbindelse med Gud, tornebusken, det brændte tornebusken, og Gud talte til ham igennem tornebusken. Så er det så, at han siger til Moses, at han ikke behøver bekymre sig. I 2. Mosebog kapitel 4, vers 12. Gå nu, jeg vil være med din mund og fortælle dig, hvad du skal sige. Så selvom Moses havde en masse gode undskyldninger, jeg kan ikke, jeg har ikke ord af min magt, så siger Gud, jeg vil sørge for dig. Derfor behøver du ikke bekymre dig, Moses. Min opfordring til dig er, gå, Gud vil være med dig.